Der blev 6 til Niels.
to. Er det ikke to? Seks. Det er godt bygget med det, jeg ser bare ikke. Ah, jeg tror ikke, den må være op. Nej, det er ikke sikkert. Den her ret, nej, ikke klar. Ja, ja, det må vi se først. Du er tæt på. Ja. Det er selv lidt skadet, ikke? Der var længere hen til den der rent der. Og de bitte lup. Du er heller ikke så heldig. Det er træk, der løst. Ja, det er træk, der løst.
10 til Bandy. Det kan også spille du kan også Bandy også. Hvad? 24. Åh ja. Det var det ja. Ja. Nej, Peter. 28. Hvad dyr? 28. 2. 2. Ah! Nå, der kommer den der. 6. 8. 14. 13. 14. Nej. Der blev 1. Hvad skal det der ind for Rikke? Ja, det var sgu det. Det er lyst, det er lyst. Det var sgu ikke meningen, der skulle den vej ind. Vi kommer også ind der. 20. En streg. Må man se hvor meget man trak maven ind. Det var så lige før du fik en pukkel bagpå. Det var lige før det var ramt. Åh, den flint. En streg. 22. Ja.
36. Den bakker godt, synes jeg. Ja. To tapeter. Ja. Den skulle lige kraftigt op. Gutte. Streg venlig. 4 tapeter. Ja, det er fandeme slet man giver sig til. Vi har måske løbet ham med 6. Nej, ikke i nærheden af. 6. 4. Nu vil jeg se hvad han gør. Den får også for lidt. Men med den streg. Jeg skal have rødstreg. 6. 5. Det er noget af det sjove. Den er ikke så sjov. Det går forkert vej. Skal den anden? Ja, den ikke vej der. Det kan du ikke. Der kejler de vej. Den vej kan jeg ikke. Op. Der er hullet i vejen. Skal den ned i jord? Jo sagde vi jo. 4. Nok tynd. 10. Det er sgu da en serie den.
10. Nu får vi se, om vi tager en bed for dig. Ja, så lige, den er lige kriminel. Mere ryger. Hold.
selv med at få det til at passe.
det skal være bedre stedet for. Ja. Nej, jeg fik han også. En stræk. Nej, jeg fik det. Nej, han lavede 4. Jeg fik 4. 4 eller 6, jeg ved. Du støtte det i hvert fald anden gang. Ja, det er rigtigt. 4. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor nok det er. Nej, nej. Nej, men det kan sgu smut. Det er virkelig det. Ja. Der er du nær at runde nu en kamp. Der er ikke kommet op igen.
ikke den det. Ring en pris, der fortæller det. Ja. Rundt på teknisk snak af. Det var fandme også langt derinde. Ja. Nej, det gør jeg sgu også heldigt. 10. Jo, det var forpustet lige lidt. Hvad jeg sagde? 10 til Niels. 10? Ja. Ude, du skal gribe det. Ja. Det er så mange han vist også sagde. Ja. Det tror jeg. Her holder du øje med det der. Ja, jeg er ikke for god til at regne på den måde. Er du stop? Jeg kan jo være. Jamen, hvad skal jeg sgu have? Jeg skal ikke have det. Jeg kan ikke være. Jeg kan ikke være. Seks stykker. Ja. Ja. Jeg har set måske lige sig igen. Er du klar? Ja, vi, ja, du er klar. Ja. Ja, vi har set, du kan, Niels. En bitte lys her, det er lige hjælp alt det lidt. Det tror jeg, du har lukket på. Ja, det tror jeg også selv. Jamen, så kan vi lige så godt tage hele butikken på. Ja. Det er i hvert fald den anden sidste ende, jeg tror. Ja. Ah. Det skulle skulle op.
En streg. Men det er skævt der. Åh, det er sgu væk. Ja, det var fedt. Sgu godt spille. Ja, det bruger det kan ikke andet, Kim. Det skulle du have sagt, inden jeg startede. Nå, men det tror jeg, jeg havde sagt én gang. Hvorfor vi spiller da det hver dag. Nej, det er dyve. Jeg må ikke, der skulle ligge helt herovre. Men jeg er ikke ude, jeg er ikke ude tilfreds med jer. Nå. Nå, jeg skulle nok begrænse mig. Du skal ikke give mig mere spor, tror jeg. Og ikke så give ham luft nok. Så er det ikke, så er det ikke lov nu. Det siger du nok. Du får godt læg. Jeg har særligt altid med. Det kan være spændende. Det er det værste. Jamen det er det jo. Det er det jo. Det kommer i lysglimt. Ja.
små spillerne. Ja, der mange lige udtog lige sidste her, ikke? Det var jo 8-6, ikke? Ja, men prøv at tænke på, i starten, ja. Så laver jeg 2 eller 3 grispas, men dem jeg vil spille, dem kan jeg ikke spille. Jeg rammer ikke dem, jeg vil spille. Så kommer jeg på et bedste, og så bliver jeg kunne godt spille det, det var du sagde. Ja, der var 2 vinder. Ja, det var flot billigere. Ja, det var... 22 grader, ikke? Hvad gik det der, Peter?